Hej, og velkommen til Susannes. Skal vi se, om vi får andre på end mig? Det ville være dejligt. Og nu kan jeg se, at den begynder at tælle. Jeg kan se Mona. Hej Mona. Velkommen til. Skal lige se, om vi får andre med. Imens så kigger jeg lige rundt efter ting og sager heromme bagved, fordi jeg har lige været, ude af døren. Men er kommet tilbage igen. Der var lige noget, jeg skulle hente. Og det kan I lige få lov til at kigge på bagefter. Jeg er bare lige ved at lede efter sådan lidt forskellige ting, jeg ikke kan huske, hvor jeg har sat. Måske her? Nej. Nej. Måske her. Det er sådan, når man skal alt muligt andet også. Her var det. Her var der alle mulige ting, jeg lige skulle finde. Så. Og hej til Mette. Se, hvor mange vi kan nå at blive her. Først så havde jeg lavet opslaget til, at det skulle vare halvanden time. Så nedjusterede jeg det til en time. Og så revurderede jeg, hvad det var for en side, jeg ville lave. Og nu kan det godt være, at vi kommer til at bruge alligevel halvanden time. Men vi prøver at gøre det så hurtigt, vi kan, fordi jeg har nogle ting, jeg skal have forberedt til gæster senere. Vi skal lave side 8. Og jeg tegner lige her. Jeg løber tør for farve den her. Sådan. Og så laver jeg lige noget, når du har masser af tid. Jamen, det er godt. Jeg skal lige tænke mig lidt om, fordi jeg tror, jeg vil have det her. Jeg tror, jeg vil have det her. Og så tror jeg, jeg vil have det her. Og så vil jeg have noget, som sidder her. Sådan her. Og så smider vi lige den tus ud og tager en anden. Jeg har så mange af dem, så ingen grund til at gemme noget, der ikke tegner super godt. Så tager vi en ny her. Det her, det skulle gerne blive forsiden. Og denne her, den lukkes uden magneter. Jeg vil egentlig have lavet noget andet. Det springer jeg lidt væk fra, men I kan godt få lov til at se, hvad det var, jeg ville. Jeg har skrevet måske side 8. Det er jo fordi, jeg har alle de sider, jeg har lavet tidligere i sådan en snydeudgave her. Og jeg vil lave, noget af det ikke det hele, jeg vil lave en side, hvor man lukker det med to centerpunkter, og så vikler man snor om. Det har jeg faktisk lavet lidt om på. Og det var inspiration fra min side 17, fordi det der inde i her har jeg ikke brug for. Men det er lidt det samme, vi kommer til at gøre. Og alligevel ikke. Det kommer til at være lidt anderledes. Og jeg er spændt på, om det her det virker. Fordi jeg har set den her form for lukning mange gange. Jeg har ikke prøvet den selv. Så nu skal vi prøve noget nyt og spændende. Så bær over med mig, hvis vi kommer til at gøre noget, der er forkert. Jeg fjerner lige denne her. Og så tænker jeg, at vi lige skal skrive, at den her den er 7,5. Og så er den 8 på den her side. Så skal vi have lavet noget hernede. Sådan her cirka. Og dem skal vi have to styk. Hvor mange er vi på? Sådan cirka. Det er ikke sikkert, at vi bliver så mange i dag. Vi er 5. Filmen bliver jo også gemt, ligesom jeg plejer. Så det er helt fint, der ikke er så mange, der er på. Og der er kommet mange film her. Og hvis man skal lave det, så har man også lige så travlt, som jeg har. Ikke noget stress her. Vi skal bruge to styk, der ser sådan her ud. Og de er faktisk i en bredde, der hedder 7,5. Og så har de en højde, der hedder 4,5. Og så laver vi en false linje ved en halv. Og de her kommer til at blive lidt mindre. Vi kommer til at gøre noget ved dem bagefter.
Og nu er det sådan, at de her er ikke så store, så vi kan jo prøve at se, om vi ikke har noget rest for tidligere. Som er 4,5. Det er denne her i hvert fald næsten. Så ser vi lige, om vi også er så heldige, at den er 7,5. Den var faktisk lidt mere. Så sådan en skal vi have. Så skal vi lige se, om vi ikke har en rest mere, der kan bruges. Det er der, hvor det er godt at få gang i sine rester. Jeg tror, sørme lige den her kan. 4,5. Og vi kommer til at trimme lidt mere af den, så hvis den er lidt mindre end 4,5 den der vej, så er det også fint. Sådan. Vi skal prøve en anderledes lukning. Så skal jeg have noget mere rest, og det behøver ikke være så stort. Så der tager jeg bare nogle små stykker her. Det vi så skal, det er, at vi skal ligesom konstruere denne her side 8. Hejsa til Michelle. Og Mona er med, Liselotte og Susan er med. Det er helt fint, at jeg er med i baggrunden, imens det bliver ryddet op. Jeg arbejder jo videre på min side 7, og det her, det var jo min rigtige side 7, og den, I så i går, var min snyde side 7. Så jeg skal have den på denne her side. Det betyder også, det har jeg glemt at tegne, men det betyder, at det kan vi gøre for god ordens skyld, at den peger denne her vej op. Det har jeg lige styr på. Og at den herinde, der har den album, jeg skulle til at skrive hængsel, men vi skriver album. Det kunne også godt være et H for hængsel. Og herude har vi vores tag. Denne her side, den skal egentlig bare have mønsterkarton på, men der skal sættes de her flapper på, og alligevel ikke. Og det er det, der bliver sådan lidt spændende, det vi skal her, fordi som sagt, jeg har ikke prøvet det før. Nu tager jeg en lille skærmaskine. Det passer ikke helt. Jeg har prøvet noget lignende. Nej, det gør jeg ikke. Jeg tager lige først et scoreboard. Og så tager jeg de her to og laver falsninger en halv tomme inden. Sådan. En halv tomme inden. Sådan. Så nu har jeg lavet dem præcis, som der står her. Der kommer vi så til at gøre noget mere. Jeg skal lige have flyttet hernede. Sådan. Og tager en lille skærmaskine frem, fordi den kommer jeg til at skal bruge her. Sådan. Sådan. Det første, man lige kan gøre, det er, at man kan lige lave den her. Og så skal vi lige beslutte noget, nemlig. Så nu laver jeg... den hører til hernede. Ikke fordi det betyder så meget, men det er bare rart, at værktøjet er der, hvor man forventer, værktøjet er. Vi laver lige de her to. Og så inden vi gør noget som helst mere, så skal vi træffe en beslutning. Vi skal finde ud af, hvor bredt det her stykke herude det skal være, og det har jeg ikke helt besluttet endnu. Så nu lægger jeg den her op, og så går jeg herhen, fordi jeg ved jo allerede nu, hvad det er for nogle billeder, jeg vil have. Og det er det tema, der hedder tre generationer, som jeg gerne vil have billeder af. Og jeg er lidt i tvivl, om de skal være i den smalle størrelse, eller jeg vil have dem op i den, som der er i dag her, den lidt store størrelse. Så hvis jeg vil have den store størrelse, sådan cirka, så skal mit bredde ikke være for meget herude, og det er det, der er lidt afgørende for, hvad jeg kommer til at gøre her. Så hvis jeg lige måler det her, jeg kan altid skære en lille smule af på mit billede. Ja, det kan jeg godt. Så den må maks være 1¾ herude. Ja. Og det kan være lidt svært i forhold til den der. Men det kommer vi til at gøre. Så jeg beslutter, at denne her, den må maks være 1¾. Og derfor laver vi den på 1¾. Så det mål, eller det markerer jeg lige her. Ej, det kan vi bare gøre her. Denne her, den skærer vi ved 1¾. Eller 1¾. Og det gør vi ved begge to. Så kan jeg godt lige fjerne de her billeder igen, for det var egentlig bare for at måle.
Og nu nærmer vi os jo kraftigt. Det er det sted, hvor at, det begynder at blive spændende, for nu skal vi samle, og vi skal også have lavet tags. Det tror jeg faktisk, jeg har glemt lidt på min seddel, men det finder vi lige ud af. 1¾ skal jeg skære dem her ned. Og det skal jeg lige gøre modsat af hinanden, fordi nu har jeg skåret dem. Så den ene vender jeg falselinjen nedad, fordi jeg skulle gerne ende med, ikke fordi, ja, det betyder nok ikke så meget. 1¾, jeg skal lige huske at gøre det rigtigt her. Det finder vi lige ud af, hvor meget det betyder. Ja. Sådan. Så har jeg det her stykke, og jeg har det her stykke. Så gør vi det samme over på den anden halvdel. Den vender jeg så modsat. Ikke fordi det betyder jo ikke noget. Jeg er jo egentlig ikke mønster på det her, men hvis jeg nu havde mønster på det her, så skulle det jo gerne passe sammen. Så 1¾. Sådan. Så nu har jeg det her til min side. Men jeg kommer til at gøre noget mere ved det, men det er det, vi lige skal finde ud af, hvad det er. Fordi det næste, jeg skal, der skal jeg faktisk bruge den her igen. Det er, at jeg skal have noget rest. Og så skal jeg skære nogle smalle strimler. Så nu tager jeg lige denne her. Og så finder jeg lige et... Ej, jeg skærer lige en lige kant. Så vender jeg den om. Så finder jeg et mål herude. Herude, så skærer jeg en lige kant igen. Fordi nu skal jeg lave nogle små strimler. Og det er jo svært at måle små strimler på de fleste skæremaskiner. Så det jeg gør, det er, at jeg lader mig styre herude. Så nu sætter jeg den midt imellem en kvart. Så det vil faktisk sige, at de her de bliver en ottende del. Så nu sætter jeg den der. Så skærer jeg en ottende del, og jeg laver en mere. På en ottende del. Og jeg tror lige, jeg laver nogle ekstra, bare for god ordens skyld. Jeg laver ikke nogle ekstra, jeg skal faktisk bruge flere. Så vi laver lige en... hvad skal vi lave? Det var 4. I fortsætter lige lidt. For jeg ved ikke helt, hvor mange jeg skal bruge. Det er nemmere, når jeg allerede er i gang. Det var 5. Det var 6. Det var 7. 8. Det var 9. Og 10. Det tror jeg er rigeligt. Så kan vi med det samme også lige gøre en ekstra ting. Man kan lave sin lukning i fri hånd, eller man kan finde en eller anden deje. Og nu har jeg fundet et sæt, som jeg ikke helt kender mærket på. Men det jeg er ude i, det er at finde en deje, som kan være... Skal vi lige tage dem her ud, så vi kan se dem. Og jeg skal nok skrive det her ind. Så det kan være herinde. Det kunne også være sådan en tree scoops her. Jeg er lidt i tvivl om, hvad det skal være for noget. Vi kan se, hvor højt op vi kan gå, fordi vi må også godt have en vis størrelse, det vi laver. Jeg skal lige have viklet dem her ud fra hinanden. Sådan. Vi kunne også gå helt op i denne her størrelse. Så kunne man faktisk godt lave denne her. Og så sætte den her ovenpå, måske. Det er lidt i tvivl om, hvad jeg vil, så derfor så tager jeg lige denne her, vi har. Nu skal jeg jo ikke skære på de her dele, jeg kommer til at skal bruge. Men jeg tager lige min skæremaskine. Og beklager, hvis jeg lige overser nogle spørgsmål. Det gjorde jeg ikke. Det er dejligt. Jeg tager lige min skæremaskine og nogle skæreplader, og så tager vi nogle af de andre rester, jeg har her. Det er vigtigt, at jeg får 2, måske 3 af dem, jeg vælger at lave. Det er lidt vigtigt, og det skal jeg nok også skrive. I skal nok notere det hele ned. Men vi venter lige et øjeblik, inden jeg begynder at skrive for meget, fordi jeg skal helst heller ikke ud i at få skrevet for meget forkert på min tegning. Så vi skal nok ende med at have en tegning, I kan tage billeder af. Nu er det her sådan rimelig okay kraftigt karton, fordi det her det er gummiabern karton, jeg jo bruger til det her album.
Og det er meget rart at bruge lidt det samme karton hele vejen igennem. Næste gang jeg skal lave et album, så tror jeg, jeg skal bruge Lunas karton faktisk. Det nye, de har lavet. Det skal vi i hvert fald også bruge, når vi skal lave gelplate ting, tænker jeg. Nu har jeg to, og jeg skal lige have en fornemmelse af, at jeg skærer lige for god ordens skyld, så skærer jeg så lige nogle flere. Jeg skal nok få brugt dem til et eller andet. Så hellere for mange rammer end for få, siger jeg bare. Så vi får lige skåret løs her. Jeg er også lige før, jeg tror, at denne her faktisk er bedre end den lille med blonden, selvom den er mere lækker. Men det må vi lige prøve af, fordi inden vi beslutter os endeligt, så kan vi godt nå at lave to lukninger. Vi kan altid bruge lukningen i et andet projekt bagefter. Så, nu har jeg skåret fire, og det tror jeg faktisk egentlig er meget godt. Måske. Det kan også godt være, det for meget. Vi tager også lige den anden, fordi jeg nu har den. Jeg har fundet den frem. Så skærer vi også lige en strive af dem. Og dejlig gad at kigge med. Og sådan i sidste øjeblik besluttede jeg lige, at den her side skulle være anderledes end det, der var min oprindelige plan. Jeg er bange for, at det her det bliver lidt for besværligt at lime sammen. Når jeg nu skal have flere lag, og det tror jeg altså, jeg skal for stabiliteten. Og nu gider jeg ikke rense den her hele dag, så vi tager lige en... Vi prøver lige at skære og se, om den laver huller igennem. Nu tror jeg lige, at jeg nøjes med at lave to, for jeg tror faktisk, jeg kommer til at gå med den dejlige, jeg gider en lørdag. Jamen selvfølgelig gider jeg det. Jeg vil jo også gerne være færdig med det her album til min datter. Og jeg ved godt, jeg skylder jer en masse fotos, og de skal nok også komme. Men der er sådan lidt meget, at jeg skal sådan lige her i øjeblikket af både arbejdskarakter og privatkarakter og sådan lidt andet. Så det er lidt svært at nå det hele. Arbejdet skal også passes. Vi har også noget Susannes her, og vi har noget Luna Hobby, og det hele skal ligesom gå op i en højere enhed. Og så skal jeg jo også lidt i træning, jo, fordi hvis jeg skal lave ekstra mange film her til jul, når vi skal til at kigge på julekalender, så skal jeg jo helst heller ikke være blevet alt for doven. Jeg har kun lige lavet to af dem, men jeg tænker altså, at fire er godt. Nu fjerner vi lige det her for en stund, og så kan vi altid lige se, hvad vi kommer ud i. Så. Det første, jeg skal, det er, at de her sider, jeg kan godt putte dem i, hvis jeg har en side, som jeg kan begynde at arbejde med. Hvis jeg ikke har en side, jeg kan begynde at arbejde med, altså forstået på den måde, at jeg kan få den i en skærmaskine bagefter, så skal vi gøre noget andet først. Derfor tager jeg nu en af dem her. Så tager vi en af de her over. Og den tegner vi lige her. Dut, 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 dut. Så hernede, der tager vi lige en... Vi tager en lyserød. Det er rart med nogle tusser. Hernede, der gør vi lige noget, fordi vi trimmer den lige. Og vi trimmer den... Og det her, det er så lidt svært, men vi trimmer den... Jeg skal lige tjekke helt præcis, hvor meget jeg synes. Ej, vi trimmer den en ottendedel. Plus lidt. Og det her plus lidt laver vi ligesom i parentes. For vi skal helst heller ikke for meget. Så lavede jeg de her små, meget små strips. De er en ottendedel brede højden. Der er det denne her, der er afgørende. Dem har vi lavet cirka... Det skriver vi bagefter. Cirka det antal, vi kommer til at bruge. Det, man så skal nu, det er, at vi tager en af dem her. Og så skal vi have skåret. Og vi tager faktisk også, det er ikke kun den, vi skal faktisk også have den anden her. Plus et stykke
den har vi her. Den kommer lige til at være gemt. Det betyder altså ikke, at det er den, der er en 8. del. Et stykke af hver. Fjerner lige dem her. Og så skærer vi cirka en 8. del af. Og lidt mere. Man kan jo måle sig til det. Så jeg tror, jeg rykker den der. Og så skærer jeg af. Og så tager jeg den her. Og så skulle den gerne have skåret lige så meget af. Så det bliver der. Det her det bliver lidt mere end en 8. del for mit vedkommende. Og det er fordi, jeg følger stregerne herude på min skæremaskine. Det vil I også kunne se, at de her, de er faktisk lidt tykkere end denne her. Og det gør ikke noget. Bare det ikke bliver for stor i forskel. Så på siden skærer jeg måske lidt for meget af. Det kan vi lige måle, for de skal helst ende med at være lige høje. Og så selvfølgelig kunne jeg have ventet med at skære dem på midten. Faktisk lige før, skal have en lille bitte smule af den her endnu. Sådan. Så tænker jeg, at det er der. På de her to. Så tager vi lige de to andre. Vi ikke har skåret, og lige tjekker, at de ser lige høje ud. Det gør jeg. Nu har jeg egentlig lavet det, som jeg tænker, jeg skal. Så nu bliver jeg nødt til at lime det ind i mit album. Så jeg tager... Vi skal lige sikre os, at dem, der hænger sammen her... og dem, der hænger sammen her, at de kommer til at blive brugt samme sted. Så nu tager jeg og sætter dem enten den ene vej eller den anden vej. Det er lige meget, om man gør det ene eller det andet. Men jeg vælger at sætte den der er længst. Vi skal også lige trimme hjørner, faktisk. Mm-hmm. Her behøver man faktisk kun at trimme herude, fordi det her det bliver midt på en side. Men det gør ikke noget, at I trimmer begge sider. Jeg tager bare den ene. Så putter jeg lim på. Og så skal den ud og sidde helt herude til siden. Helt herude. Sådan der. Den anden her tjekker lige højden. Den skal vi have ind og sidde herover. Men det der er med den, det er... Jeg skal lige tænke mig om. Jo, vi sætter den på som en flap. Det gør vi. Det tror jeg godt, der kan være en fordel i, at vi gør. Så vi sætter den lige på som en flap. Jeg havde egentlig tænkt, at det skulle vi ikke, men det gør vi lige. Og det er lidt vigtigt, at de sidder sådan rimelig tæt her, men ikke så tæt, at denne her ikke kan åbne. Så gør vi det samme hernede. Og vi skal lige huske, at herovre glemte jeg at trimme hjørne. Se, det glemte jeg. Skynder lige at løsne den lidt. Og så klipper jeg lige, for det ser bare så meget bedre ud, når jeg putter mønsterkarton på. Så denne her, der trimmer jeg herude. Og I må som sagt godt gøre det begge steder. Det er ikke nødvendigt at gøre begge steder. Men man må gerne. Det her det er jo også en lukning, man kan bruge til næsten alle de typer af sider, man laver. Man skal selvfølgelig være lidt opmærksom på... Er der en tag i den her? Det tror jeg, der er. Den skal vi lige ud. Ups. Det er fordi, jeg havde gjort noget klar. Haha, den vender vi lige om. Så. I sætter lige det her på. Der. Så den er helt ude til kanten. Og så vi opdager, at der er et hul. Og det her hul, det lige før, jeg tror, det blev alt for stort i forhold til, hvad det skulle være, når jeg nu kigger. Så ser det næsten ud som om, at den her den er endnu større, end den behøver at være. Men jeg tænker, at det går nok. Det finder vi ud af. Vi gør lige sådan her. Og så sætter vi den her på. Jeg tror, det er fordi, jeg har lavet min false linje. Og det, jeg har lavet min false linje, så har jeg taget lidt af længden på papiret. Eller, ja, længden den der vej på papiret. Så jeg tror bare, at vi ændrer på denne her, og så skal vi tage, vi fjerner lige den her. Good. Og så skal vi hernede, det her det er noget rod, men det går nok. Så det vi tager af her, det er en 8. del. For jeg tog en 8. del af lidt mere, det havde jeg ikke behøvet. Men det går nok. Den skal simpelthen være der. Og nu giver det mig så noget udfordring, fordi jeg har gjort det på den her måde.
der var jeg måske ikke så kviksus. Dut. Og skal lige tænke mig om, hvordan vi gør det her. Som sagt, jeg har ikke lavet det før. Jeg tænker, at det går fint alligevel. Tænke. Vi skulle nok slet ikke have skåret af dem. Fordi hvis vi havde gjort det anderledes, hvis vi havde gjort det der i stedet for. Jeg tror lige, at jeg skynder mig at pille dem af. Og så laver vi lige nogle nye. Og så laver vi lige en ny tegning. Og så lader vi være med at skære af dem. Og det her, det er ikke noget, der ødelægger mit album, for jeg kommer til at dække det her. Beklager lige, at det er lige... Sådan er det nogle gange, når man tænker noget her, og ikke har prøvet det af i forvejen. Vi tager lige det her ekstra af, jeg har siddende her. Og så kan det godt være, at vi bruger halvanden time. Jeg siger det bare. Jeg havde ikke indregnet, at Sus, hun skulle lave... Hvad hedder det? Lave upser i den her kategori. Men jeg sad lige og fik en ny idé, så det bliver den idé, vi kommer til at gå med. Så skal lige have det her løsnet lidt. Der er ingen grund til, at vi har ekstra på end højst nødvendigt, men man behøver ikke at tage det hele af. Det er ikke jordens undergang, når man gør de her ting. Det vil jeg altså bare sige. Og nu er det ikke siddet der så længe, så derfor er det forholdsvis nemt at pille af. Så er der lidt stykke der, vi gerne vil have. Og hernede havde jeg heller ikke fået det helt af. Så skærer vi lige nogle nye. Vi skærer lige nogle nye, og så fjerner vi lige... Vi laver lige en helt ny. Ikke noget forvirring side 8. Så laver vi sådan her. Så laver vi sådan her. Og sådan her. Og så laver vi noget her. Så skulle vi have to styk. De skal være 7,5 gange 4,5. Og de skulle falses her. Og så skulle de deles. Jeg kan lige tænke mig om. Kan de dele? Ja, de skal deles. Ved 1/3. Og det gode er jo, hvis man har rester, så gør man det bare en gang til. Og jeg tjekker lige, at jeg har en reste, der er 7,5. Det er denne her ikke, så vi tager den denne her vej. 7,5. 4,5. Det var en. Finder lige en mere, tror jeg. Den er 4,5. Det var den ikke. Så går vi lige over og tager et nyt stykke. Dem har jeg heldigvis masser af på lager. Det var to. Det skal vi ikke bruge. 7,5. Og 4,5. Hej, Annette. Så tager jeg bare lige et lille falsebræt. Og i princippet er det det samme, jeg gør her. Det er så lige lille nok, eller jeg har... Jeg skal lige tjekke, om jeg har skåret forkert her. 7,5. Den ene virkede lidt større end den anden, nemlig. Jeg har bare skåret lidt skævt. Og så skærer jeg sådan nogle helt nye, fordi det er da ikke gået helt skævt, det her skær. 7,5. Den er der. Og 4,5. Denne her er helt lige. Den der, der er skæv. Sådan. Så var det lige den der falske linje, og nu kan jeg godt se, at den kniver lige med at være her, men vi gør det alligevel. Så vi siger 7,5. Eller, hvad hedder det, en halv på denne her side. Og igen en halv. Det var det, vi startede med. Jeg kan lige vende den om her. Og så kan vi lige lave den sidste halvdel her. Nej, det er noget rod, den her.
Sus, hun roder i dag, hun roder i dag. Ikke noget stress. Vi tager lige en halv hele vejen ned. Og vi tager lige en halv hele vejen ned. Så er der ikke noget ballade der. Så skulle vi skære den ned. Så den blev 1 3/4. Nu lader jeg være med at lige at bukke den ned. Så tager vi på den ene side med falsningen ned i bunden. 1 3/4. Så tager vi den anden side med falsningen i toppen. Ikke fordi det betyder så meget. Men havde man mønsterark på, så kommer det til at betyde noget sådan. Tuttelutlut. False, og vi sikrer lige, de er lige lange. Det er de. Så tager vi igen. False. Så måler vi lige, inden jeg skærer på dem. Ikke? Er det ikke en god beslutning, så jeg ikke gør noget forkert? Så nu sætter vi lige en her. Og så tager vi lige en hernede. Og de går faktisk lige sammen. Og det tænker jeg, at det er helt fint, at de går lige sammen. Fordi så tror jeg, vi gør noget lidt anderledes, end det jeg egentlig havde tænkt. Hoho. Der er også ting, der kan være godt for noget. Eller hvad? Jeg skal lige passe på, at jeg ikke dummer mig. Hvis den løber der. Jo, det gør vi. Jeg har truffet en beslutning. Nu klipper vi bare for god ordens skyld i begge sider. Det behøver man ikke. Men så dummer man sig ikke og får gjort noget forkert, som jeg gjorde før. Speeder lige den her hæftning op, så vi når det inden for tidsfrist for dem, der havde andre aftaler, inklusiv mig selv. Ikke fordi mine gæster kommer altså først senere, men der er lige en masse ting, der skal klares inden. Og jeg skulle gerne være klar til at bistå Søren, når han kommer hjem. Spændt på at høre, fordi at jeg sendte ham et par billeder af et par af mine havemøbler. Var smuttet en tur sådan i nattens mulm og mørke rundt i haven. Og vi har ikke særlig stor have. Men så skrev han tilbage, at taget var røget af forretningen. Og så er der billeder af et par tagsten, og så tænker han, det ser da ikke så slemt ud. Men det lød da som om, at der var hul i taget nogle steder, og det er jo ikke så godt i en tøjbutik. Men de bor heldigvis til leje, kan man sige, så der er bare nogen, der skal komme og fikse det af udlejer. Men det er jo selvfølgelig svært at få gjort noget ved tingene her i weekenderne, medmindre man får fat i noget skadeservice. Men gudskelov var det kun det, som vi har oplevet. Nu sætter vi lige denne her på. Og den skal sidde op til kanten. Og det er ligesom, den er lidt skæv, men det gør ikke noget. Den trimmer vi bare. Jeg tror, jeg har fået... Når man har sådan en skæreben med et ben, der svipper ud, så kan man altså nemt komme til at få hævet lidt i det ben, så det ikke er præcis, hvor det skal være. Og det kan godt give nogle udfordringer. Det herude, det tænker jeg, det trimmer jeg til slut, måske. Ja, det tror jeg. Det kan godt være, at det bliver lidt svært at trimme det, men det er lidt vigtigt, at den kan være der. Nej, jeg bliver nødt til at lige gøre noget nu. Jeg klipper lige en lille bitte smule herude. Og det simpelthen for, at den ikke hænger for meget ud. Det betyder ikke så forfærdeligt meget, når jeg nu tænker mig om. Fordi det her, det er jo indersiden. Der, hvor jeg kommer til at hæfte siden. Så det gør vi ikke mere ved. Nu har vi noget, der ser sådan her ud. Og så skal vi have lavet en lukketing. Og det, der er lidt vigtigt i forhold til den her lukketing, det er, at den kan sidde herude, og nu har vi skåret alt for mange, så det skal vi nok også lige redigere i.
Den skal kunne ende med at sidde over på denne her halvdel, fordi ellers så kan man ikke åbne de her flapper. Men den skal også kunne køres herud. Så det vi gør nu, det er, at vi vender lige op, og så tager vi lige to og sætter sammen. Og man sætter dem den ene vej eller den anden vej, det er lige meget. Ja, der skete ikke rigtig noget hos Luna Hobby. De fik lidt vand ind under porten, men der havde Karsten og Camilla, eller hvem der har været nede og gøre det, lagt nogle håndklæder. Så det var ikke så meget, der var kommet ind i butikken. Håndklæderne havde faktisk taget det meste, og de er søbet i vand. Men til gengæld kan jeg se på Karstens film, at der er jo en hel swimmingpool ude på parkeringspladsen. Så gudskelov for det. Jeg er helt sikker på, at nogle af de restauranter nede ved havnen, de har det noget værre end Karsten. Så har jeg jo skåret de her fine strips. Der skal jeg have noget herind og side, men den må ikke være lige så lang som det her. Så det første, jeg lige gør, det er, at jeg tager lige og limer nogle stykker sammen. Og nu tror jeg næsten, at hvis jeg nøjes med tre, skal jeg lige tænke mig om, jeg skal have to stykker karton ovenpå her. Og det er de to, jeg nu har. Så jeg laver tre. Vi sætter tre sammen. Så tre stykker af dem her. Det gør ikke noget, de ikke er 100% ens. Det gør ikke noget. Men så tæt på en som muligt. Så vi tegner lige de her bitte små strips. De er en ottendedel. Og dem skal vi have. Hov. En ottendedel. På denne her led. Og længden afgør det her af, så derfor kan jeg ikke give nogen længde, men vi skal bruge tre styk. Og dem limer vi så oven på hinanden. Sådan her. Så tager vi nu denne her, vi har. Og så går vi herned. Og så holder vi den. Og så løfter vi lidt her, så skal I nok se, hvad jeg gør. Jeg halverer cirka dem, jeg havde her. Ups. Så her har jeg tre styk. Nu er det så lidt vigtigt, at jeg får sat dem her lige på. Så nu sætter jeg lige denne her ned. Og sætter den på mine striber. Så er det godt at have et underlag med striber. Så den cirka sidder i midten. Og så holder vi den lige en lille smule fast. Det er bare for, at den ikke rykker sig, imens jeg lige viser jer, hvad vi så gør. Så tager vi denne her lille strip. Og så putter vi lim på her. Hvis man er bekymret for, om man kan få det lavet lige, så kan man bruge en lineal, eller man kan tage en anden post-it og lige sætte sin post-it en lille smule ned under den her stribe, som jeg har vurderet, det er den, der er i midten. Sådan. Hov. Hvis jeg nu satte det med klisteret den her vej, så var det bedre. Sådan. Fordi så har jeg den cirka som rettesnor til, hvor af min midte er herinde. For skal cirka den her til at sidde ind i midten. Sådan der. Der. Så vi har simpelthen lavet de her. Det ved jeg ikke helt, hvordan jeg skal tegne. Laver sådan her. Og så laver vi lige en prik, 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 prik. Så håber jeg, at det giver mening, at det er den her, jeg har på forsiden, fordi min, den har sådan en lille rille her på denne her. De her, de er max 1,5 på denne her side, ikke? Og højden her, den er valgfri. Og der er to styk. Så tager man så denne her, som er limet sammen af tre styk, og placerer her. Sådan, det håber jeg giver mening. Denne her fik jeg aldrig limet på. Eller så rev jeg den af for farten, det kan også godt være. På med den. Og det er ligesom, at hele den her flappe trukket lidt op, men pyt.
Det er fordi, jeg har noget på bagsiden, så kan det godt drille lidt. Og det, jeg mener, det er, når man kigger her, så kunne den godt have været lidt længere nede. Jeg skal lige ramme rigtigt, så I kan se. Der. Men pyt med det, det går nok. Den er også en lille smule herude for kanten. Det gør ikke noget, for det er der, den kommer til at sidde fast i albummet. Så nu har jeg lavet noget her, der skal kunne... den her lukning skal kunne køre på. Nu skal vi have noget mønsterkarton. Så jeg starter lige med indvendigt, fordi det er jo sådan det lidt store projekt, at få skåret til indersiden her. Og der kan man jo hele tiden tage de der mål, vi snart har sagt så mange gange, at man tager rammemålet, som står på vores seddel, og trækker 3/16 fra i begge sider, så får man den der fine, fine omrids her. Og når jeg nu kigger på min side her, og det skal jeg nok lige vise jer, når jeg satte den her på, så vil jeg nok have valgt at lade være med at klippe skråt på midterstykkerne. Og jeg prøver lige at løfte det op, så I kan se det. Når vi kigger her på midterstykkerne her, der får vi et lille bitte hul. Jeg håber, I kan se det. Det havde jeg ikke fået, hvis jeg bare havde lavet den været lige på de her to. Jeg klippede jo skråt. Og det samme har jeg nede i bunden også. De her sider skal have noget mønsterkarton på, men det behøver jeg ikke gøre nu. Det er ikke så vigtigt. Det vigtige det er, at jeg får mønster på de her to sider, men jeg skal ikke sætte dem på endnu. Så jeg skal lige finde min bredde. Der. Og her kan jeg jo virkelig bruge min rester. Jeg skal lige aflæse mit mål. Den var 5,5, og så tager vi en ny rest. Dem har vi masser af. 5,5. Det var denne her del, så skal vi have dem på i højden. Den er der, tænker jeg. Og jeg bruger stadigvæk den samme teknik som før med, hvor er min, skal lige se, hvor mit mærke blev. Med hvor meget afstand jeg gerne vil have rundt. Så derfor så tænker jeg ikke så meget, jeg gør det bare. Så de her, de skal sidde her. Og de passer fint, jeg sætter ikke noget på endnu. Så skal jeg også have på de her to små flapper. Nu måler jeg lige, så jeg lige får længden, så den bliver lige lang. Den er her. Jeg tager lige en mere. Den er der. Så skal jeg have bredden. Og den kunne jeg jo egentlig også godt tage 1 3/4, og så tager man lige nogle 16 fra. Så vi har gjort de andre gange. Det er lidt svært på den her skærmaskine, fordi den har ikke lige så mange måleenheder, men vi prøver. Vi prøver at se, om denne her ikke er fin. Det er den. Den kunne godt have været taget lidt af i højden, men det går nok. Dut-lut-lut. Sådan og sådan. Og så tjekker vi også lige den. Har jeg fået lavet den en lille smule for lange? Nej, det har jeg ikke. Men det er fint. Det jeg skal nu, og det er, nu skal jeg have det her til at fungere. Og det er det, der godt kan være lidt udfordrende. Fjerner lige alle dem her, den kommer vi ikke til at skal bruge. Så dem her, dem har vi, det har jeg skrevet 2 styk. Og de er sat sammen, så den her bliver lidt kraftig, sådan en lidt chipboard-agtig. Nu skal jeg have det her til at fungere. Og der gør vi simpelthen det, at vi tager det øverste stykke. Så putter vi lim i kanten først, i yderkanten herude, det er vigtigt. Så derfor er det jo i inderkanten. Jeg putter lige noget lim her. Og så putter jeg lim på hele det her. Og nu tager jeg lige den, der jeg har mest lim i. Så hele det her stykke, det kunne vi også have startet med for lim, og så lidt hernede. Hvor meget det er ikke så vigtigt over i den her side, det bliver mere kritisk herover. Så skal jeg lige have lidt mere lim her i midten. Og så sætter vi denne her på. Og den sætter vi bare, som vi ville,
normal sætte på. Sådan. Og jeg kan se, at den er skåret lidt skævt. Det er simpelthen det, der driller mig. Den her skæremaskine driller mig, når jeg ikke kigger efter, så vi retter lige på den. Før vi ikke. Jeg bliver nødt til at lige rette mit skær, der er et eller andet sted, den er gået skævt, og det er der. Sådan der. Så jeg putter lige lim igen. På hele den øverste del her putter vi lim. Og så skal vi have lim hernede også. Og det er lidt vigtigt, at den har godt med lim dernede. Sådan putter jeg lige lidt ekstra på, fordi jeg jo skyndte mig at flåde den af. Altså husk lige at tjekke de her mål og dobbelttjekke dem og alt muligt andet. Hvis I har sådan en skæremaskine som mig, der trækker lidt skævt. Det er den stadigvæk gjort, men det er bedre end før. Så tager vi lige den her. Den skal lige have skåret. Ej, den lader vi være. Den venter vi lige med. Så gør vi det samme hernede, og nu tjekker jeg lige først, om den også har fået en skæv en. Det har den ikke, men den kan godt tåle at miste lidt alligevel. Så jeg tager lige et stykke af her. Det var bedre. Nu skal jeg så gøre det spejlvendt. Før havde vi lim på denne her del. Så nu vender jeg den om. Nu er det herovre. I skal have lim. Så jeg vender den, så det er lim på hele det her stykke. Og på hele det nederste stykke. Før var det det øverste. Så nu gør vi sådan her. Først. Og hvis man får gjort det her forkert, så er man altså doomed. Så må man finde en anden lukning, siger jeg bare. Og lige mod siden. Og så sætter vi den på. Så nu har jeg limen på hele bundstykket. Og heroppe, den her lille tab heroppe. Så der, hvor min finger holder fast. Her inde under har jeg ikke noget lim. Sådan. Det gør nu, at når vi tager den her fine lille lukning, så skal vi lige have gjort noget mere ved den. Og der tager vi bare et stykke rest. Jeg behøver ikke at være denne her. Jeg tror lige, jeg tager et stykke lille hvidt rest. Nu havde vi jo kun sådan en. Vi laver den her cirka en tomme bred, tror jeg. Vi prøver lige, fordi vi kan altid lave om på det, hvis det ikke virker. Vi har lavet sådan en lille stykke karton her. En lille rest. Og nu kan jeg prøve at tegne, at vi gør sådan her. Og så har vi den der lille. Så skal vi bare se her. Så har vi denne her lille røde dut. Og så sætter vi nu et stykke karton her. Så sådan ender den med at komme på. Det her, det er et stykke rest. Og det er lidt svært at give målet på det, fordi det kommer an på, hvor meget plads vi havde op i pakken. Så hvis jeg nu laver denne her på cirka 1x1. Jeg behøver ikke at have denne her dobbelt, men jeg skal simpelthen have limet den på denne her. Og jeg sætter den. Jeg tror faktisk, jeg vil lave den lige så bred. Nu tager vi det her stykke, og så sætter vi det på her. Jeg skal lige finde ud af, hvor jeg har den der strip. Det har jeg der. Så sætter vi den på der og der. Helt ud til kanten. Og som sagt, jeg har jo ikke lavet den her før. I hvert fald ikke på den her måde. Jeg har måske et andet album, hvor jeg har lavet noget lignende på. Så nu har vi lavet ligesom sådan et H herovre. Det håber jeg giver mening. Vi kan også vende den om og sige det fra side. Og så laver vi en fra top. Der vil det se sådan her ud. Der ser den sådan her ud. Og så har vi den der lille. Den er der. Håber det giver mening. Nej, det er så forkert. Den sidder her. Ja, den sidder her. Sådan ser den ud fra toppen. Det håber jeg giver mening. Fordi nu skal jeg have denne her, og så skal vi lige tjekke, det virker. Så vi skal have flettet den ind i. Håber, I kan se på afstanden. Vi åbner så denne her lille bagflap. Den ryger ned ved det hvide, så vi har det lyserøde ind imellem i denne her rille.
Og det samme skal jeg så gøre op på den anden halvdel herop. Vi fletter den lige ind i, det er den der. Og så kan vi finde ud af, hvor den passer. Jeg skal lige have den helt ind. Og hvis jeg ikke kan køre den ind, så er det fordi, jeg ikke har plads nok. Nu kan den så køre her, men den kan kun køre her nedad. Den stopper her, fordi der havde jeg jo limet. Så den kan ikke komme ud. Og det er lidt vigtigt, at den ikke kan komme ud. Sådan. Så nu kører den her fint herinde. Så hopper vi over på denne her halvdel. Og der kunne jeg faktisk godt have sparet lidt af det her, tænker jeg. Men det bliver, som det bliver. Nu skal jeg have gjort det samme på denne her, men der er det lidt vigtigt, at hele det her stykke kan komme på. Så det er meget, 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 meget lidt, at den skal limes herude i siden. Ultra lidt, siger jeg bare. Men den skal helst heller ikke kunne løbe ud. Så hvis man er lidt bekymret for, om den kan løbe ud, så kunne man jo gøre sådan her. Det tror jeg faktisk lige, vi gør bare for god ordens skyld. Vi tager en lille strip. Det behøver man ikke. Men jeg er lidt usikker på, hvor langt blev denne her, der sidder på midten. Hvor meget afstand havde jeg? Det havde jeg ikke lige målt. Nej, vi lader være. Det gør vi ikke. Vi håber på, at det går. Og ellers så må vi gøre det om. Så vi tager lige denne her. Og den skal have lim på den største del, så den skal have lim på denne her halvdel. Og så er det lidt vigtigt, at man har en meget tynd tip. Fordi nu giver vi en lille smule lim herude, og det skal være meget, meget lidt. Meget, meget lidt. Fordi ellers ender vi med, at vi ikke har plads til den, og så kan vi ikke åbne vores side. Så en lille bitte stribe her, tænker jeg godt, I kan se. Og så sætter vi den på herover. Og den skal helst sidde rigtig første gang, for ellers så får vi limen ude i siden til at fylde for meget. Så på med den. Så kan vi lave et kontrol. Nu holder vi lige denne her side ned. Så er det meningen, at denne her skal kunne køre herover. Og det kan godt være, at det bliver lidt udfordrende, men det finder vi lige ud af. Vi skal have den ind imellem her. Som sagt, jeg har ikke prøvet at lave den før, men vi må hjælpe lidt. Så kom den. Så kører vi ud og siger, se, den kan lige være der. Den kan lige være der i forhold til min limning. Og det er lidt vigtigt, at den lige kan være der. Super. Så nu gør vi nøjagtigt det samme på den anden, eller næsten. Nu er det ned i bunden, vi putter lim på. Og så skal den have ikke herover, for der var vi, der er vi ikke, for den skal sidde her. Så det er herude, vi putter en lille bitte, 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 bitte. Det er kun for at holde den, så den ikke stikker af. Hvis man synes, man har for meget på, så kører det lige af. Lav lige sådan en stempel af her, så spreder det sig heller ikke så meget, når vi sætter den her på. Og den sætter vi så på forhåbentlig samme sted, så vi ikke pludselig har ødelagt det for os selv. Og ellers så må vi lave en ny lukning. Det kan man jo altid, hvor man laver den her midtersprods smallere. Så skal vi igen få flettet den her ind. Vi tager lige det nemmeste at gøre på den store her. For når jeg først får gjort den næste her, så kan man godt få den ud, men så bliver det lidt mere besværligt. Nu lukker vi dem her ned. Jeg skal lige have den ned, og så skal vi lige tjekke, at den kan være der. Og det kan godt være, at det kræver lidt øvelse i det her med at få lukket den rigtigt. Men der må man hjælpe så godt man kan. Jeg har ikke prøvet det, hvor man skal dele den i to, men jeg har set, andre har lavet den. Kan du komme ind? Sådan. Og den skal lige mases lidt. Vi skal lige sikre os, at der er plads til den herover. Nu ved jeg, hvad vi kan gøre. Nu skal vi bare se her. Nu tager vi den lige af. Vi klipper lige lidt af det her af. Men det er bare, fordi det er lidt nemmere, når man kan se den. Så jeg trimmer lige en lille bitte, bitte, bitte smule. Ikke så meget. Lille smule. Så har den lidt mere plads. Nu putter jeg den i herover. Men om lidt, så gør jeg det besværligt for mig selv. Så
skal bare lige sikre, at den sidder fint der. Det gør den. Det er bedre. Det jeg så gør nu, det er at lime dem her fast hernede. Og man bestemmer jo selv, om man vil lime hele delen fast, eller man kun vil lime den sådan delvis fast. Det gør jeg lige, fordi det kunne være, at jeg gerne ville have en lille lomme. Og så trykker vi den ned her. Og det samme gør jeg på den anden side. I ydersiden. Og i toppen. Ligesom før. Og så på med den. Sådan. Og så får vi lige pakket denne her ind. Skal lige ramme den rigtigt. Sådan. Hvorfor driller den pludselig? Den glider i hvert fald fint her. Ah, det den måske driller lidt på. Det er måske lidt... Ej, det burde den ikke gøre. Men den er en lille smule skæv herover. Men den må helst heller ikke have for mange hakker og alt muligt andet, for så glider den ikke, siger jeg bare. Vi prøver lige igen. Og så håber vi, at det, jeg har lavet her, det så også virker i praksis. Den var der. Og den glider fint. Der. Der, hvor det kan så være udfordrende, det er det her med, at den skal herover. Det ved jeg ikke helt, hvordan man fikser. Andet end, det kunne man egentlig godt fikse lidt, fordi man kunne tage en lille strip her. Jeg tager lige en lille strip. Og det er ikke noget, man nødvendigvis behøver at gøre, men vi tager lige en lille... Det skal være, den her blev for lang. Og så løfter vi lige her. Og så sætter vi den lige her. For at løfte det her karton en lille bitte smule. Der må man finde på alle mulige sådan små fif. Fordi det er lidt svært at skrive og tegne sig ud af. Og jeg rykker jo denne her sådan indad. Og så håber jeg ikke, den slås, for ellers så skal jeg pille den af lige om lidt. Se, den blev lige lidt skæv. Sådan. Så prøver vi lige at se, om det nu bliver nemmere at få denne her til at glide på. Det gør det. Og jeg skal ikke have sat det i vejen, så jeg ikke kan komme helt ind. Når man har kørt nogle gange, tror jeg, at så ved den. Det her tror jeg måske var en dum idé. Og så er det bare, fordi jeg fik hivet for meget i kartonen. Det kan også godt være. Den skal lige sidde her, tænker jeg. I et stykke tid, så den lige holder sammen. Den kunne jo også bare sidde her. Den behøver jo ikke at være trukket helt hen. Den kunne faktisk sidde lige her. Men det var bare, hvis man godt kunne tænke sig, at den sad herovre. Så er det altså også en mulighed. Men måske skal den egentlig bare kunne flyttes. Det tror jeg egentlig bare lige, at jeg vil lave om på, bare for det. Så er det heldigt, at man har sådan lidt forskellige ting her, og finder lige forhåbentlig det rigtige, den her. Er I stadigvæk med? Vi tager lige den her, og så fjerner vi den lige her. Det var for meget. Og det er godt. Det er godt, at I er med. Vi rykker den lige herover i siden. Vi sætter den lige her. Sådan der. Og så kan jeg jo godt have lim længere hen her, fordi den skal egentlig bare denne her vej, så det vil jeg faktisk lige gøre. Jeg skubber den lige herhen, hvor den er fri. Så tager jeg lige min limstift, eller min lim her, og tjekker lige, hvor meget jeg får trykket ud. Og så putter jeg sådan et stykke herover af.
sådan, og det gør vi også den anden side. Og som sagt, det er min første udgave, så beklager ups og forvirring. Jeg har cirka puttet lim hertil. Og den skal nu igen. Og selvfølgelig skal man øve lidt, men når der begynder at komme billeder og sådan noget i, så tænker jeg, så kan den nok godt finde ud af det. Og i værste fald, så glider den af, og så må man sætte den på igen. Så man kan få lukningen til at fungere, og jeg skal lige ramme rigtigt hver gang. Det er fordi, jeg er nede under det hvide stykke karton. Det skal jeg ikke. Jeg skal der. Og der. Kører den mund bedre, hvis de fire hjørner er rundet af? Det kunne måske godt være. Det kunne da godt være, at den gjorde det. Tør vi prøve? Jeg ved ikke, om jeg har nogen hjørnerunder, der kan komme derind. Faktisk. Fordi det skal jo kun være tophjørnerne her, der er rundet af. Men der kunne godt være noget om det. Jeg tror bare ikke, jeg har noget, jeg kan få derind. Hvis jeg skal være helt ærlig, så tror jeg, det er for tykt alt sammen. Men ellers så må man jo, skal vi prøve? Nu har jeg jo limet de her på, så det er lidt svært. Man kunne jo tage en blyant. Det er nogle gange lidt bedre. Så tager man lige en blyant, og så runder jeg lige en lille hjørne her. Nu gør vi det ikke så meget. Og så tager vi en saks, og så skal jeg faktisk hellere tage den her. Men det var et godt forslag, Karin. Så nu prøver vi. Som sagt, jeg har ikke lavet den her før. Jeg skal lige have det i den vinkel, jeg kan klippe i her. Og det kan også godt være, at det virker bedre, hvis man ikke har lige så meget afstand i midten. Altså der, hvor vi putter lim i. Det må I lige prøve jer lidt frem. Og lege lidt med den her lukning. Nu prøver vi. Nu har vi rundet over på den side. Så nu kører vi. Ja, det kan godt være, du har ret, Karin. Jeg tegner igen lige en lille bue, fordi så er det nogle gange lidt nemmere at klippe, når man har foretegnet, hvor man tænker, man vil have den. Og måske er det også, fordi den er for åben. Det bedste ville jo nok også være, hvis mit mønsterkarton gik helt ud til kanten. Men det gør det ikke, fordi så ødelægger vi lidt vores princip her. Men det, jeg mener med, at måske skulle den have været limet sådan tættere op her. Det havde måske også givet en bedre glideeffekt. Nu prøver vi lige at se, hvordan det er. Og tusind tak for forslaget. Det hjælp. Og den skal jo ikke så langt hen, fordi nu har jeg jo forhindret den i at løbe hele vejen hen. Det jeg godt lige kunne tænke mig, det var at se, om jeg ikke lige kunne rette de her små haks op, jeg har fået lavet i min tidligere klipning. Nej, nu skal vi ikke lave en ny. Jeg skal lige have styr på, hvor vi løber hen her. Så det tror jeg faktisk var et meget godt. Skal vi lige lave et tip her? Rundt hjørner på, hvad skriver vi? Vi skriver 'lyserødt pynte pyntekarton dele', og så må man jo se det i filmen, hvad det er. Men det tror jeg var et rigtig, rigtig godt forslag. Og så skal man huske, at den her skal være lukket helt ned i det, man ligesom skal glide, fordi vi runder hjørner på den her også. Det gør vi lige. For så slipper vi også for det der lidt skarpe kant. Så vi tager lige og gør sådan her.
og runder hjørnerne. Og det kunne man jo selvfølgelig have gjort med en hjørnerunder, hvis man ikke havde limet den på. Og så prøver vi lige at se, om det ikke også hjælper, at den glider nemmere. Det er så dejligt, når jeg byder ind. Og specielt, når det er noget, hvor jeg tænker, det bliver jeg nødt til at prøve. For jeg kan bare lave en ny lukning her. Hvis det går helt galt, så laver vi et nyt topstykke. Og se, den her del kunne måske godt have fået. Vi giver lige en lille smule mere. Nej, det gør vi ikke. Det gør vi ikke. For en sikkerheds skyld gør vi ikke. Grunden til, at de stritter lidt her, det var fordi, jeg fik hævet i dem til at starte med. Nu skal vi se, om vi kan få den ind. Og så ser vi, hvordan det går. At få fra den ene side til den anden side, nu vi har rundet hjørnerne på det her lille stykke, vi har her. Så det prøver vi også lige. Om det går lidt bedre. Ja, ja, ja. Altså, Karin, du er min bedste ven i skysovs i dag. det var super godt forslag, det der. Så vi laver lige et lille notat her. Vi skriver lige på denne her rest med runde hjørner. Og så kan vi lige tegne den, at den ser sådan her ud. Og så har vi rundet hjørnerne her. Sådan. Så det her, det er simpelthen siden. Jeg mangler jo lige noget. Og det var godt, jeg ikke havde gjort det på indersiden på de her flapper, når vi nu limede dem fast. Den kan lige være der. Og ved I hvad? Jeg tror, jeg vendte den forkert. Vi tager den lige af igen. Og så vender vi den lige om. Fordi jeg havde lavet den, så den var lidt smallere på den ene side. Så der. Og så kører den herover. Og kører direkte ind, hvis jeg holder det godt samlet. Det skal nok blive godt, når det har kørt lidt. Nu kan jeg jo putte mønster på de her sider. Jeg kan jo sagtens putte mønster på den her del. Det er der ikke nogen problemer i. Så jeg skal lige vælge et eller andet mønsterkarton i min lille pakke her. Og nu er vi jo nået til nogle af de sidste sider, og man må gerne genbruge noget, man har brugt før. Så jeg tænker måske lidt, jeg skal bare lige passe på, at jeg ikke bruger alle mine rester, fordi jeg skal bruge nogle af dem til noget andet senere. Den har jeg, den har jeg. Jeg har vist ikke mere af de der hvide stjerner. Jo, det har jeg. Jeg skal lige se, fordi de andre har det sådan nogle med et dyr på. Og det ved jeg ikke helt, om jeg vil have med. De ser sådan her ud. Jo, vi bruger sådan et. Fordi jeg har jo hele tiden glemt min tag i alt det her. Så jeg tænker lige, at vi skærer nogle dele. På en eller anden måde. Det ved jeg ikke lige helt, hvordan det skal være. Men vi skal i hvert fald have noget mønsterkarton på noget af det her. Så vi skærer lige en lang strimmel. Der. Jeg skal lige have den her den rigtige vej at finde mit mærke. Det var der. Sådan. Og vi holder jo rigtig fint tiden, tænker jeg. Fordi oprindeligt var den jo til 14. Sådan her. Og selvfølgelig, hvis jeg putter de her lag på, så kan det give lidt udfordring i min køremekanisme. Men jeg tænker, når vi har kørt et stykke tid, så skal det nok blive super, super godt. Så det er jeg ikke så bekymret for. Og ellers så har de bare lidt udfordringer med at åbne den side. Sådan bliver det. Og se, Sus, nu satte du det vinderskævt igen. Sådan der. Jeg tager lige et mål af den, så jeg får den samme højde, og forhåbentlig ikke skærer vinderskævt. Denne her gang. Der. Så kan jeg sætte her og her. Og jeg skal lige have rundet hjørnet en lille mikroskopisk ting. Ikke synderlig meget, så det gør vi også bare i hånden. Jeg kan lige trimme der. Og så sætter vi lige denne her del på. Og så denne her glider, jeg har lavet.
denne her, den skal jeg jo dekorere med et eller andet, som passer til det her tema. Og jeg skal selvfølgelig huske, når jeg dekorerer min forside, der skal nemlig stå noget tekst på, og det kan ikke stå hernede. Der skal stå 3 generationer, så skal jeg ikke komme ind i det her felt. Det skal man lige huske, at man ikke bliver for ivrig i sin dekoration, så man ødelægger det for sig selv. Der har I fået rigelige ting fra mig, I kan ødelægge det med, så lad være med det. Siger det bare. Så glider vi lige den her ind under, det er jo det gode. Og så bliver det her topkarton. Det bliver altså også en lille smule stærkere, for jeg har jo bare brugt play and cut. Så den kan stadigvæk godt glide her. Og den kan også stadigvæk godt glide tilbage. Herover kunne jeg måske godt tænke mig, at jeg også fik sat noget på. Bare for, at det hænger sådan pænt sammen, så vi laver lige en strimmel her. Går det helt galt, og man får ødelagt det, så må man jo retænke en anden lukning. Og man kan altid bygge noget ovenpå, hvis det går helt galt. Man kan også altid reparere et album på en eller anden måde, hvis der er noget, der ender med at gå i stykker på sigt. Og den blev jeg enig med mig selv om, at den var omkring her. Så havde jeg målet her også. Skal bare lige se, hvilken en... Ej, det hedder så ikke... Det havde jeg ikke det heroppe ved stjernen. Ja. Ved den store stjerne. Så var det 3,5. Jeg var lige usikker. 3,5 og 3,5 skærer vi lige dem her i. Så har vi fået 2, der passer her. Og der runder vi også lige hjørnerne bare en lille my. Og husk nu at runde de rigtige. Sådan her. Den blev lige en lille smule for lille. Men nu er det den, jeg har skåret, så nu er det den, vi sætter på. Den kunne godt have været lidt større. Men putter jeg dekorationer på, så er der ikke nogen, der ser det, når det kommer til stykket. Den skulle lige have været en til højre, sus. Og ellers så kan jeg lige, skal lige se den der, den er lidt firkantet. Sådan lidt den der også. Her kan jeg faktisk gøre sådan her lidt. Sådan. Runder lige den der en lille smule her. Herude har der så lige noget siden, jeg ikke ville have, fordi jeg jo var god til min lim oppe i toppen. Men der tager jeg så en lille skalpel og kører lige så stille. Det er så ikke den super gode skalpel, jeg fik fat i, men det går nok. Og så kan jeg faktisk lige tage det her lyserød af ved at skrave en lille smule. Så hjælp det lidt på højdeforskellen her. Den skal altså stadigvæk lige rundes lidt. Jeg har lige nogle lidt for hårde kanter. Og det har selvfølgelig været nemmere, hvis jeg ikke havde sat dem på, men det havde vi jo. Og så glider den herover, og så kan jeg åbne mine sider. Og så skal vi lige have dekoration på dem her. Det kan vi også sagtens lige fikse. Den passer næsten i højden. Så vi skærer en lille smule af. Den er der. Og skal vi have bredden. Den er der. Og vi laver lige en mere. Der var 2. Vi skal ikke. 5,5. Der var bredden. Og en lille smule i højden. Og herinde behøver jeg jo så faktisk ikke... Og putte mønsterkarton på. Og det gør jeg ikke af den simple grund, at jeg har jo det herude, som bliver ved med at være synligt på min side. Så. På den måde
sparer man lidt på mønsterkartonet, og derfor valgte jeg også at bruge lidt mere på forsiden. Lige tjekke, at den ikke var for... Ej, den er fin. Så sætter vi den her på. Nu er vi så faktisk nået til, at vi har lavet hele side 8. På tirsdag, der begynder vi på ryg. Vi kigger måske også på noget tag, tænker jeg. Og så skal jeg lige finde ud af, hvornår jeg har tid til, at vi begynder at kigge på omslaget, fordi det er sådan en lidt større proces. Se, så kører vi lige denne her. Jeg kan lige se, om vi kan ramme igen. Nu har jeg jo mønsterkarton på bagsiden. Nej, det har jeg ikke. Det er fordi, jeg går for højt op. Vi skal herhen. Sådan. Jeg kan også lige skære til denne her. Der kan vi også godt sætte et lille stykke på. Jeg havde jo egentlig lavet, så man kunne sætte sådan en her på. Men nu skærer vi lige et stykke her, det er herfra. Den skal være der. Og så skal den være der. Sådan her. Og jeg tænker egentlig, det er en meget fin ting. Husk, når I dekorerer den, at I må ikke dekorere noget, der går ud over kanterne. Fordi så kommer I i karambolage med siden, der skal åbne. Sådan. Og så kunne man jo tage, nu jeg havde lavet den her fine blonde ting, og sætte på her, hvis man ville det. Der tænker jeg måske, at jeg sætter et eller andet sutteflaske eller noget andet. Det var faktisk derfor, jeg ledte efter nogle dele, lige da vi startede. Fordi at jeg havde jo brugt forskellige ting til selve babyalbummet og til min borddekoration og alt muligt andet. Og jeg havde egentlig tænkt, at jeg ville have sådan en sutflaske her, men den er for bred. Så det kan jeg ikke, men det kunne jo være, at jeg lige havde noget andet hernede, som var klargjort. Der er en masse sutter. Et er også her. Nogle andre sutter. Så tager vi lige frem og kigger på. Der er også nogle babyer, men der er ikke nogen stående babyer. Så vi kigger lige på noget lyserødt sutværk her. Se, man kunne sætte sådan nogle fine sutter her. Jeg skal nok lave nogle i en anden farve, tænker jeg. Eller en sutteflaske, eller et eller andet andet motiv. Det skal jeg lige finde ud af, hvad det er, jeg vælger at sætte på her. Men det var egentlig derfor, jeg fandt de her ting. Der er sådan lidt forskellige, jeg kan dekorere med. Jeg skal lige have det her tilbage i kassen. Og så vil jeg faktisk sige, at vi er færdige, men jeg var jo lige ved at komme for sent, fordi jeg skulle op og hente en pakke. Og der er noget, jeg lige gerne vil vise jer. Fordi det er helt sikkert noget, jeg kommer til at lege med. Og det er også noget, jeg kommer til at spørge om, hvad hedder det, Luna Hobby måske kan få hjem, fordi Amin er jo købt i gavlhuset. For jeg har faktisk set, jeg har set nogle kort, tror jeg, med denne her dice, og så tænker jeg, at den bliver nødt til at eje. Nu lægger vi lige det her, så kan I lige tage et klik-klik-billede. Lige om lidt, når mine fingre er færdige med at karte rundt, så kan I tage et klik-klik-billede. Og jeg kan også se, at vi har faktisk et kabel med i billedet i dag. Jeg ved ikke, om jeg kan fjerne. Det kunne jeg ikke. Det bliver ved med at være der. Jeg kan fjerne det på. I skal lige vente lidt med et klik. Nu rykker jeg den her. Oh. Så skulle det gerne være forsvundet. Det havde jeg slet ikke lagt mærke til. Der er en lille smule af det. Det gør vi sådan her. Så skulle den gerne forsvinde. Yes. Så piller jeg ikke med mere. I laver lige en klik-klik, og så skal I lige have lov til at se en die, jeg har købt. Kan jeg lige lægge lidt herover i min skuffe imens, at der bliver klikket. Så er det altid lidt rart lige at få ryddet lidt op her. Så, nu skal vi lige kigge på noget, bare fordi vi kan. Og som sagt, der var ja tak tilbud i gavlhuset, jeg fik købt nogle ting. Jeg fik også købt noget, jeg havde i forvejen, der var lidt hurtigt.
Så jeg fik købt en Lost Shadow, som jeg har i forvejen. Sådan er det nogle gange. Men fred være med det. Hvor der handles, der spilles. Men jeg blev simpelthen nødt til at købe den her. Og hvad er det, siger I så? Og den var ikke på tilbud, siger jeg bare. Så det her, det er prisen. Så det er ikke en billig dej, men en dyr dej. Men nu skal I se, hvad man kan lave med den. Så nu vender jeg den om. Prøv lige at se her. Jeg kan jo rigtig godt lide de der Mrs. Damer. Og de her, de er så små, så man kan have det på et kort, der er i landskab. Jeg skal lige se. Ja, det vil jeg tro, at man godt kan have i landskab. Men simpelthen nogle kort, hvor at du kan lave de her forskellige damer, som står med et glas og en kage og en pakke og nogle blomster, en stjernestav, noget ballon, tror jeg nok er med, det kigger vi lige. Og så er der alt det her outfit, og det her det er jo bare nogle eksempler, der er masser af muligheder. Det synes jeg egentlig var sådan lidt en lidt fed ting, jeg blev nødt til at eje. Og vi skal lige se, der er blomster, stav, pynt til håret, cupcakes, glas, pakken. Så det hele, vi ser på den anden side, det er faktisk, det er helt sikkert en, jeg kommer til at lege med. Så jeg siger det bare. Jeg tør ikke sige, om Karsten kan få den hjem også, men lige nu kan den fås i gavlhuset. Væk med den. Det var ikke det, det skulle handle om i dag. Side 8. Sidste sådan officiel side i vores album. Inden jeg lukker helt ned, så kan vi lige tage en overview på en af de første ting, jeg lavede her. Skal jeg lige se, om jeg kan finde den. Det var her. Det var jo denne her, vi lavede, hvor vi har lavet side 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, og vi har lavet nummer 8. Og dem med cirkel om, det er dem, de her to, det er det, der hedder ekstra. Det er fordi, jeg har lavet det sammen med jer, men jeg har lavet siderne i forvejen. Så det vi egentlig mangler, det er, at vi mangler og skal have lavet vores tag. De skal jo i alle vores sider. Altså 1, 2, 3, 4 tag skal vi lave. Dem er der 4 styk. Og så skal vi lave forside og bagside. Vi skal også lave en ryg. Den har vi ikke tegnet endnu. Og vi skal lave vores hængsel. Så det er noget af det, der ligesom udstår. Og det venter vi lidt med. Så skal vi nok få nået det også. Næste gang, som bliver på tirsdag, med mindre jeg går live i morgen. Det er jeg ikke sikker på, fordi jeg skal også huske at bruge lidt tid på Søren. Tirsdag, måske mandag. Hold lige øje med, om jeg laver nogle nye begivenheder. Fordi jeg vil jo rigtig gerne videre med albumet. Så hvad hedder det? Jeg tænker, det var alt for nu. Og så siger jeg tak, fordi at I havde tid og lyst til at lege med. Og så håber jeg, at vi ses igen på et senere tidspunkt. Så tak for i dag.